Godmorgen. Klokken var 9:15 lige om lidt, lige før. Men den nærmer sig 9:20. Det er bedre i hvert fald, den er 11:00 eller sådan noget. Det er så onsdag den 3. august. Jeg kom jo lige under 100 kilo. Første gang i 15 år, det kommer lidt bag på mig sidst jo. Jeg tabte mig 2,2 kilo efter at spise 2-3 kilo slik jo. Så det skal jeg altså ikke forsøge at gøre igen jo. Jeg har lige spist to poser slik på 250 gram. Købt en pose på lidt over 150 gram eller sådan noget. Så har jeg altså spist 650 gram slik allerede nu jo. Så derfor skal jeg også holde sådan lidt igen med mit mad, sådan de næste par dage. På torsdag og søndag spiser jeg varm mad, men det er altså bare sådan noget ris med flåede tomater eller andet der. Sidst var det ris med bønner. Vi kan prøve ris med flåede tomater næste gang. Og ris med tomatsauce. Skal også spise det der. Så vi spiser den her dåse flåde tomater, synes jeg. Skal også spise den der pineapple, der har stået her super lang tid. Skal også spise den som en natmadssnack. Skal også spise ris med tun. Der er masse tun her. Skal også gøre det tun i... Tun i vand. Det er noget mit mor købte. Kan også gøre det. Ris med tun i vand eller så. Skal også spise dem. Skal ikke bare stå der halve år eller sådan noget. Det er noget min mor købte. Vi kan også tage sådan en der. Ris i tun. Der er to dåser mere, så der er noget med tun i brie, en brie, jeg ved ikke hvad det er, jeg ved ikke om det er oil. Nej, så er der tun i olie, solsikkeolie, det er godt til rugbrød. Tun i vand. Den der tune, det er til pålæg. Nej, jeg tror det der tune en brie, det er vand. Jamen det kan vi også gøre. Jeg skal også spise, der er en masse dåser. Det der, det er så til en gang varm mad. Man kan selvfølgelig også bruge det til pålæg, men altså nu bare bruge det til varm mad. Der er ikke så meget sådan dåser. Så kunne også gøre det på den måde. Varmer sådan en dåse tomater op her. Varmer sådan en dåse tomater op. Sådan en skål, og så putter en dåse tun ovenpå. Der er 56 gram i sådan en der. Men det bliver lavet med penge resten af året, så måske bare bedre at strække det hele. Det er så bare et måltid mad, ris med tun, det er et måltid, og ris med tomater eller andet. Jeg tror, vi skal gøre det sådan der. Lad os bare holde det sådan, så strækker det endnu mere. Vi skal ikke både have to ting. Vi skal ikke både have hakket tomater med bønner og alt muligt andet der. Så jeg var bange for lige pludselig, at jeg begynder at tage vægt på. Det er så svært at tabe sig. Så jeg er bange for, at min vægt lige pludselig bare stiger hver måned. Så det skal ikke lige være det her måned her, vejen og så næste gang. Den 26. august skulle jeg gerne, meget gerne kunne komme under 99. Altså lige nu drejer det sig om at holde mig under 100 kilo. Så hvis jeg kommer under 99 her, for eksempel 98,5 eller sådan noget. Kunne det være godt, men det er selvfølgelig rigtig godt, hvis jeg taber mig 2 kilo igen. Man kan så ikke gå og forvente mig at tabe mig over 2 kilo hver måned, når jeg dyrker altså ikke motion eller noget som helst. Så det er jo så, at jeg kan ikke forvente at gå og tabe mig 1,5 kilo hver uge.
Det er jo næsten 100 gram hver dag, jeg skal tabe mig. Så med min vægt er jo stadig næsten 100 kilo. Det er ikke normalt at gå og veje 100 kilo. Så må jeg prøve at få min vægt ned mod 90 kilo. Mod jul og nytår. Det kan godt være, at det ikke lykkes, at jeg kun kommer ned på 94 kilo eller 93-94. Men så har jeg så også tabt mig 40 kilo. Og tabt mig fra 133 kilo, var jeg for et år siden, ja. Hvis jeg kommer til 93 kilo, så har jeg tabt mig 40 kilo. Så det er jo rigtig meget, så når jeg måske jeg får lidt mere overskud fra næste måned efteråret til at begynde at dyrke noget motion og gå langt sure, jamen så er jeg jo så 35 kilo lettere. Når jeg er på 98 kilo, så er jeg tabt på 35. Jeg er ved at være tabt på 35. 35 kilo. 133 minus 35. Så det er jo meget. Det er en stor vægt, ja. 133 minus 35 kilo, det er 98 kilo, så hvis jeg kommer under 98 kilo, så har jeg tabt mig 35 kilo. Det er jo flot, ja, synes jeg. Det lykkedes at uploade mit gaming, 150 GB gaming video eller sådan noget. Den ene video der er på 97 GB eller noget helt tosset. Den er ved at blive behandlet nu, jeg venter lige med at slette den. Hvis der noget går galt med behandlingen eller sådan noget. Jeg har en natmadsvideo. Jeg blev ikke færdig med at åbne døre og sådan noget. Men jeg vil bare gå online igen til spillet. Hele dagen, ikke til klokken 3-4 om morgenen igen. Yes. Jeg var heldig i går og fik sådan en såkaldt global på næsten 400 PID af de der spilpenge. Jeg var ude at explore worldmappet lidt og fløj rundt og skød et dyr, og så var der lige pludselig 370 i de spilpenge. Så jeg har penge i spillet, men jeg tror jeg sætter $25 ind eller sådan noget for min shop. Det er måske lige tænke over, jeg måske lige vågne her. Ej, jeg kunne da ikke sætte $100 ind, så man kunne godt tage måske lige $30 for den der shopperkredit. Tag $30 for min shopperkredit. Jeg skal lige gå over og tænke over det. Nej, så min ene kassekredit bruger jeg så ikke. Så har jeg mit andet kassekredit, hvor min shopkredit bliver trukket fra. Den bruger jeg så, og så bedre, at jeg ikke tager $30 der. Det er jo 200 kroner. Så er det bedre at bruge 200 på den anden, så stiger mit afdrag 5 kroner om måneden. Så må jeg sætte på, der er dækning. 20 gange 5 kroner er jo så 200 kroner. Så jeg vil lige håbe på, at mit vægt ikke begynder at gå op så hele tiden. Ja. Men selvom jeg har tabt mig 35 kilo, min mave er altså stadig kæmpe stor. Min mave er helt enormt stor. Jeg har sådan helt 10 kilo bolledej. Ligesom sådan en bager, der har sådan en kæmpe bunke bolledej. Jeg har 10 kilo bolledej på maven her. Men jeg har jo tabt mig snart 35 kilo, så det er jo ikke kun på maven, jeg taber mig. Jeg taber mig også i hovedet og på armene og lårene og sådan. Jeg sidder stadig meget fedt på mine ben og på mine arme og sådan. Men der sidder jeg jo ikke 10 kilo fedt på mine arme og sådan nogle ting. Og der sidder jeg nok måske et kilo fedt mere værd på armen.
1-2 kilo. Og 2 mere kilo fedt på benene her. 2, 4, 5, 6. Jeg kan tabe mig 6 kilo bare på mine ben og arme. Og så sidder der 10 kilo mere. Så er der 10 kilo på min mave og overkrop her. 10 kilo på maven og brystkassen og så. Nej, det er jo ikke kun på maven, men det, så, det der drejer sig om nu, det er for at få tabt mit, min mave. Det vil jeg også gøre langsomt. Den her 2X Lars t-shirt, der er blevet lidt mere plads i den, jo. Så når den her 2X Lars t-shirt lige pludselig også bliver sådan for stor, så kan jeg jo nærmest, så er det jo så... Ja, så er jeg jo nede i X Lars, jo. Jeg kunne komme ned i X Lars til, til julen og nytår, fordi så lige pludselig, så kan jeg altså passe mit gamle tøj igen, ja. Så kan jeg passe noget, min 3X Lars ligger der. Nej, så jeg kunne tabe mig ned mod 90 kilo. Så kan jeg begynde at passe noget af det der jeg har, og så skal jeg til at finde det frem. Så kan jeg passe noget af mit X-large og store large. Af mit gamle tøj. Jeg har altså også mit cowboybukser, der ligger her for 15 år siden. Cowboybukser med bælter og sådan noget. Hvis jeg lægger mærke til, at I ikke har set mig i cowboybukser nogensinde. Men det er fordi, jeg tog så meget på. For 15 år siden, jeg kunne ikke passe mine bukser mere. Ingen bukser kunne jeg passe, så jeg kunne gå i sådan nogle joggebukser i 15 år. Mine gamle bukser og cowboybukser ligger hernede. Men de skal jo nok vaskes efter 15 år. Så det kunne godt være, at jeg kunne tage dem på til jul og nytår til januar. Kan jeg tage mine gamle bukser på, jeg ikke kunne passe for 15, 16, 17 år siden. Hvis jeg kommer ned mod 90 kilo måske. Nå, nu så jeg kopper pæne kopperbukser og buffer. Man kan altså ikke komme ind af mange natklubber eller i byen og sådan noget. Så man kan gå i byen i joggebukser. Man kan altså ikke komme ind. Man kan ikke komme ind i sådan nogle bukser her. De lukker ikke folk ind i, i sådan noget her jogge, selvom man har pæne sko på. Nej, så man har cowboybukser på, men i sådan en pæn lædersko, så kan man komme ind nærmest mange steder i hvert fald. Så man selvfølgelig ikke i sådan en hullet, laset t-shirt og sådan noget. Hvor støv er altså, lad os få noget drik. Men at det ser lidt tomt ud med mad, men det er fordi mit mad ligger i fryseren. Men nu skal jeg have noget drik. Så jeg vil bare gå online igen om lidt hele dagen, og så vil jeg lave sådan en Ukraine video dag 161 vil jeg lave en gang i eftermiddag eller aften. Yes, vi har en god dag også.